Jeg hedder Per Pedersen, og jeg kommer fra en ejendom ved Kolding, hvor vi ikke dyrker økologisk landbrug, men jeg godt kan forstå økologen eller økologien i det økologiske landbrug. Jeg er her for at jeg er praktik, fordi jeg godt kunne tænke mig at være landmand. Og økologi, det kunne godt være en fremtidsmål for mig, måske. Så derfor er jeg ude at se, hvordan det er som fremtiden, når vi skal være økologi eller ikke gør. Da vi kom i mandags, der startede vi med at komme ind og få et værelse, så vi bor på skolen nu. Og derefter så kom vi ind i et klasselokale og fik at vide, hvad man lærte om økologien. Om eftermiddagen lærer vi så noget mere om dyr og kommer ud og ser en farm, hvor de har Danmarks største gededrift, økologisk gededrift, hvor de malker økologiske geder. Der er vi på hesteholdet, hvor vi hjælper med at mode ud, og vi finder ud af, at alle halmen til hesten er også økologisk. Så alt foregår økologisk ved hesten også, og hjælper der. Onsdag eftermiddag er vi i gang med økologisk undervisning igen med dyr og grise. Og så torsdag, der er vi i gang med landbrugstraktor og værksted, hvor vi kører lidt traktor og får lidt at vide om økologien. Vi er en traktor, hvad man siger, hvad brændstof og meget, og hvad man kører. Og derefter vi kommer i værkstedet og prøver deres vejs.